Han fulgte en pige fra dansen i går. Det gør man jo gerne i ungdommens vår. I porten han stjal et kys eller tre. For piger i porte kan den slags jo ske. Var det så en synd? Et kys var behag. Ja, undskyld, jeg spørger, når jeg ved deres svar. Hvad skete så mere? Jo, så fulgte han op. For pigen hun havde lidt varmt i en kop. Og får man en kop, ja, så kan det jo ske, at en lille kop bliver til to og til tre. Hvis kaffe er synd og til med en svær, så er vi en grovhåben syndere her. I sofaen sad de, men hun var så sød, og pladsen så trang, at hun sad på hans skød. Og pigen hun havde en rosenrød mund, som knægten fik kysset i selvsamme stund. Var det da en synd? Beder munden om kys, er den som ej fristes et jammerligt drys. Men nu skal de høre, hvordan det går til, når skæbnen vil drille og drive sit spil. For just som de sad der og hyggede sig bedst, stod værtinden i døren som ubuden gæst. Og det var vel synd af den groveste art, med sådan en slutning på sådan en start.